Velkommen til Valmoral. Lad os starte ud med en af de allerbedste ting ved at være på skiferie i Valmoral. Der er både lifter og pister lige til døren, så for gulvtæppets skyld, se farten ned, når du nærmer dig din lejlighed. Valmoral er ganske fortjent gået hen og blevet et hit blandt vores gæster. Årsagen er simpel. Valmoral er Frankrig, når det er bedst. Masser af godt skiløb, ingen betonsiloer og en by med masser af atmosfære. Der ligger 162 km pister for dine skispidser i Valmoral. Området er meget varieret, men det er de nemme eller selvtillidspisterne, der er i overtal. Området er således særdeles velegnet til nybegyndere og let øvede, ligesom det er det perfekte område for børnefamilier, da Trier Skirejser tilbyder både børneskiskole til større børn og snebørnehave for de mindste. Området er et godt sted for dig, som kan lide at løbe lange ture på ski. Fra Valmoral kan du tage turen til nabobyerne Longchamp og Saint-François, samt lægge vejen forbi et legendarisk bjergpas. Jeg står her på bjergpasset Col de Madeleine. Bjergpas, der er særdeles kendt for Tour de France. Det er lige præcis her, at cykelrytterne de plejer at fise forbi på asfalten, men lige nu der ligger den et par meter under mig. Det fortæller egentlig også en hel del om snesikkerheden her i Valmoral. Fordi nogle gange der har man måttet aflyse etappen over Col de Madeleine på grund af for meget sne i juli måned. Så kan du jo selv gætte dig til, hvordan det er i sæsonen hernede. Liftsystemet er top-tunet til at servicere skiløberne, så liftkørere er et særdeles sjældent syn i området. Der er god plads til at udfolde sig på pisterne i Valmoral, samt på de mange gode restauranter i terrænet, hvor der bydes på dejlig fransk mad. Et stort område, effektive lifter og pister lige til døren. Kan man så forlange mere af en skitur til Frankrig? Svaret er oui, i Valmoral kan du. Her får du nemlig en rigtig hyggelig by oven i handen. Efter en dag med gode oplevelser på pisten, må du ikke snyde dig selv for en tur på Persniage, hvor verden Michel inviterer til afterski og happy hour. Her kan du få noget at varme dig på og hygge dig med dine rejsefæller. I byens gågade finder du en bred vifte af supermarkeder og specialbutikker. Her kan du gøre alle dine indkøb, ligesom der er mulighed for at gøre en god handel, hvis du skal have nyt skiudstyr. Og skal I spise ude en aften eller flere, er der mange gode restauranter at vælge mellem. Det franske køkken er fantastisk, også i Valmoral. Valmoral er det sted, hvor Trier Skirejser har flest stamgæster. Prøv selv Valmoral og konstater ved selvsyn, hvorfor mange tager til Valmoral igen og igen.